Day 2, day 3. Hvad dag er det i dag? Mandag. And look what came through the mailbox today. Jeg skal lige se, hvordan jeg kan åbne med en hånd. Yeah! Captain America. Captain America! Watch me whip, man. Fuck, den er vild. Det er fed. Det er mega fed. Det er pisse godt. Yeah! Jeg skulle handle nu i den her nye whip her, vi lige har fået. Jakker. Ikke mere Fiat Multipla, guys. Ved du det der? Sådan der. That's the right sound. Okay, jeg skal få med barbecue sauce. Barbecue sauce, where you at? Hvor kan vi finde barbecue sauce her? Barbecue. Where is barbecue? Where is it? Oh, the barbecue. Ja. Simon! Prøv lige at kigge, hvor mange subscribers jeg har. Hvor jeg er god, mand. Bare fordi jeg har flere subscribers end du har, man. Ja, Mikkel, du har faktisk totalt meget reklame, man. I got proofs in this video. Klokken er 3:15, og jeg skal ned på arbejde. What's up, well? Den er pæn, den er ren. Det kan ikke blive mere ren end det her. Nej. Ups. Fine China. Så jeg skal bare spise derinde. Så kan jeg jo ikke bare Vi tager the big package. Jakker. Okay, klokken er 20:05 lige nu. Ja. Vi skal til... Hvad skal vi? Vi skal til Kolding. Kolding. Og så skal vi til resten og spise. Yeah. That way, you heard it. Husk at sele på. Hold til sele på. Safety is number one priority. Kan man se noget? Okay, det kan man godt. Sig noget til hans fans. Noget du vil sige til dine fans? Jeg håber, I har det godt. Okay. Og jeg håber, I hygger jer i dag. Og have en god dag. Er der andet du vil sige? Ja. Husk at give et like og subscribe. Nice. Godt sagt. Vi er endelig ankommet efter 20 minutters kørsel. Cirka. 20 minutter? Er det ikke 20 minutter? Nej, det er 40. Hvad mener du? Nej, joke. Så en ven sagde sådan, det tager først 40 minutter for at køre ind til Kolding. Og der er Mikkel der. Så kan man også langsomt, bro. Ja, det. Og skal vi ud? Det kommer også først nu. Is på! Ja, vi skal i kirke nu. Til tilbedelse i Kolding. Det er ikke rigtigt, Simon. Der står bandord. Ja, der står bandord. Bare onsdag kirke. Den spænder lang tid. Vi skal igennem Trondheim, og vi skal have
Det var den der video der, vi skulle. Vi skal lige se the views from the six. Wow, du har gjort det godt, Gregor. Jamen, alt for dig, og det ved du jo godt. Hvem mangler? Kiss me. Yo. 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 Ej, gå og se hvad vi har her. Er det ikke rigtigt, bro? Vinde gik ind på en bar, ja, og bestilte et glas vand. Altså et glas vand, ja. Han sagde mange tak, og skyndte sig på. Klok nu, Martin. Den er 10-7. Hvad laver I her? Hvor er vi henne? Vi er hjemme med præsten, Pastor Gregers. Og vi er i gang med at vente på maden, så vi leger Black Stories. Vi leger Black Stories. Vi skal kombinere dem uden at løfte kuglepinden med 4 streger. Jeg siger 4 streger. Kombiner alle. Ja, med lige streger. Må man folde den? 4 lige streger. Men må man folde den? Må man folde den? Nej, du skal bare bruge kuglepinden. Det er det eneste. Urs. Jeg vil ikke se ud af boksen til sådan. Ser til noget der. Han slår de andres arme af, og så When I really rock, har det in my socks. Hvad er klokken? Klokken er, det ved jeg da ikke. Klokken 19:40. 19:40. Men altså, den der, det er store. Og hvad skal vi? Jeg kan nok ikke sende rundt til, fordi spise noget. Delicious food. det var godt nok tit. Spis delicious food. Fuck, er nogle bøsser, med. Hvor finder man cola henne? Det er herovre. Jo, det er herovre. Det vil gøre. Der! Vi skal smage nogle af de nye, for de har ikke smagt med der ham det. Det er for normalt. Nej, det er sådan en anden slags. Det er 22:35, og vi er stadig i Kolding. Men vi skal til at tage hjem nu. Er det ikke rigtigt? Jo. Quit chasing and look for something better, but the smile that she shows makes me a go-getter. I have
been going as long as that. If I could get loose, I just play love I am and hope to get the picture. I'm shooting for her heart, got my finger on the trigger. She can be my broad, and I can be her nigga, but... Ja, det er 6100 til DK-bil. Det var da i faderen og søndens. Kaster, han står her. 6100 til DK. Hvorfor skulle du kaste derovre? Er det ikke rigtigt? 6100. Eller Dan. Hvis der er flest til dig. Nu er det gerne til. Den er ordentlig dagen, det her. Skal jeg prøve at tage det af? Ja. Good job, Martin, for at træde på hans mobil. Din fede bøsserøv. Prøv at slukke skærmen. Jo, lige der. På film. Se der. Kæmpe ris. Ja. Og kæmpe ris her. Nej, det er det er ikke noget. On my wrist, what? 100 on my wrist, 80 on my wrist, 100 on my wrist, 80 on my wrist, 100 on my wrist, 80 on my wrist. Deros, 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 deros. Okay, klokken den er 1:30 lige nu, og vi har lige droppet skurk hjem, så det er vist på tid til, at vi kommer hjem også. Er det ikke rigtigt, boys? Er det rigtigt? Jo. Deros, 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 deros. 100 on my wrist, bitch, I'm feeling like deros. Part 4s, I'm feeling